Kom helt herop. Og det var det opgør, som FC Nordsjælland vandt med 4-1. Og Brøndby endda spiller med 3 centerbacks. I den U19-kamp, hvor han kom tilbage. Han har været anderledes end hvis det var Patrick Pence, der vogtede målet. Det er ikke alt for godt forsvarsspil, det her. Det er kontant forsvar. En af forårets store gennembrud på det nordsjællandske hold. Centrale midtbanespiller. Til Kvistgården. David Vass i en overtakling. Den. Et mesterskab. Ikke et specielt brugbart resultat for nogle af holdene, hvis de sådan... Her, det er ikke langt fredag, venter vi stadig på den første scoring.